storvildsjæger, der skal jagte løver. Det er amatørskuespillere. Det ses blandt andet ved, at en sætter sig med siden til kameraet, og den anden bag ved potteplanten. Husk på, at de sidder i Afrikas jungle, og de får øje på et dyr. Ellers skal finden i Afrikas jungle og store, stærke jæger. Men selv om han har fundet noget, så kan han kende dig. Næh, en abe. De frygtindbydende jæger er lidt bange for den der abe. Så man skal være lidt forsigtig. Det er ikke sikkert, hvis den bider, er den farlig. Specielt at have en sort mand med. Normalt så ville man male en hvid mand sort i ansigtet og på hænderne. Men Ole havde altså styr på kontakterne, så han har fået fat i ham her, der hedder William. Thompson kommer her slævende på to løveskind. Det er 3 uger efter, løverne er døde. Og man har altså opbevaret helt forkert, så det er helt rådende. Vi ser, at de laver slævespor. Jægerne vil helst ikke røre ved dem. Heller lige ryge lidt. Nu bliver der sat ind til dem her, så er det altså ikke særlig højt over, eller særlig langt over jorden. Men for at det skulle se ud som om, at de sprang rigtig langt, så tænkte Ole Olsen, vi kaster det bare jord ind foran kameraet, så ligner det, at de falder i lang tid. Og det kommer her. Sådan. Der ligger mand og hest, og de vågner altså begge to op. Ja, er det ikke endnu lidt sødt? Hvad var det, du fandt, at de her tøger er ind? For hvad? Skarp? Nå, det var det, hvor det var skæmt. Dejligt at have tøger ind. Det er underligt for mig. Stop me. Okay.